Jeg hedder Kar. Jeg hedder Anne. Og vi skal vise jer lidt om invasive arter. Og vi lægger hårdt ud i dag med med en sanketur ude på Amager Fælled. Så god fornøjelse! Hvordan smager det, Morten? Det smager godt. Har du nogle gode råd, når man skal på sanketur? Altså en lille kniv. En lille lommekniv. Det fungerer meget godt. Et Amager-værktøj, som vi også kalder det. Jeg er i gang med at finde ud af, hvilken svamp det er. Hvad tænker du, det er? Lige nu. Faktisk ikke. Det ved du ikke. Lille brun svamp. Lille brun svamp. En LBS. Bare se, mand. Hvad er planen med det, Mads? Barbecue sauce. Du laver også bare verdens bedste barbecue. Ja. Skal vi lige se, om den er godkendt? Hvorfor kan du gøre det så godt? Hvordan skal det se ud, når man plukker det? Hvad det er? Hvad er det? Det er strandkasse. Strandkasse. Nordens wasabi. Vi har fanget det gode vejr i dag! Fryser du, Mikkel? Det er så fedt at sanke. Hvad siger du, Magnus? Er det fedt? Det er lækkert. Det var godt. På fredag så skal vi i køkkenet. Så skal vi lave mad med alle de ting, vi har fundet. Plus en masse andre invasive arter. Blandt andet Canada-gæs, Landhavsøsters. Så følg med! Præcis. Hej Karlius! Hej! Hvad så? Ikke så meget! Jeg hader dig! Jeg er i gang med at koge noget hyben op. Ja, der er ret mange, der bruger hyben. Ja, men det er også fordi, det er en invasiv art, så det giver jo mening, ikke? Ja! Om invasive arter. Oh shit! Det var sådan en ferskvandslasagne. Som I kan se, så har det meget, meget lidt kød på sig. Men vi tænkte til, at det bliver til fiskefars, så laver vi en fiskeburger med hyben mayo. Wow. Vi tager en masse hyben, blander den med maisena, når den er pisket helt ud, og så tørrer vi den, smider den i ovnen på 70 grader, og så burde det gerne være lige sådan en form for meget tynd hybenhud, som I kan lægge ud over. Det er østers. Friteret østers med en brun smør. Men brunet smørcreme? Ja. Ej, gud, hvor lækkert. Og herover der har Frederik lavet østers, eller gin & tonic, tror jeg, det lød til. Ja, tak. Det ser simpelthen så sindssygt godt ud. Ja. Jeg prøver at lave noget mad. Ud af... Sanke. Det ved jeg ikke, skyde nogen med invasive arter. Ud og samle en masse ting fra naturen. Husk at downloade appen Vild Mad. Der kan man finde en masse inspiration. Præcis. Og så fordi det er fredag, så ja, det var ikke. Det kan det godt. Sæt nogle øl.